stars. Didn't even get to cross. Hej Mark. Hej YouTuber Mark. Marcus HD. Har sendt en video ud fra et hater-website. Hvad han snakker med dig? Jeg er støjet, der går i dametøj og damesko. Jeg har sendt lidt pengegaver ud til nogle piger. Nøgenbilleder. Tarzan spiller. Jeg har lyst til det. Der er noget bagtank med det. Jeg synes rigtigt, du er super dårlig ven, Mark. Du skulle skamme dig. Det skulle du. Jeg håber, du kan tjene dine 500 kroner, Mark. Yes. Kogt.